Kim og Kasper. Forleden der sendte I en pressemeddelelse ud om et samarbejde. Bare for sådan nogen som mig, som måske er lidt langsom. Er der tale om en fusion, eller er det to forskellige selskaber, der samarbejder? Det er to forskellige selskaber, som kommer til at arbejde tæt sammen. Vi har jo gjort det sådan lidt på forsøgsbasis, hvor vi har haft KOL på vores stævne, og Pimmel har bokset på kæmpe stævne. Og det er egentlig ud fra det, at vores samtaler lige stille begyndte at spire lidt, og vores tanker omkring det begyndte at spire. Helt præcis, hvad er det, I samarbejder om? Kan I beskrive sådan ligesom de forskellige elementer, som hvor I har gavn af hinanden? Altså, vi kommer til at samarbejde omkring det her med at gøre dansk boksning stort igen. Og det har vi haft nogle samtaler omkring hen over sommeren, og har været meget enige om de problemstillinger, vi ligesom har, og hvad vi kunne gøre for at modarbejde dem og gøre boksning stort igen. Så det her med ligesom at holde 10 stævner om året, mener vi er den rigtige vej frem for de danske boksere, danske talenter, og for at få skabt dem, for at gøre dem til store stjerner. Vi gør det, at vi netop nu kan kalenderplanlægge stævnerne, så vi kommer, hvis nu vi hver sit, så kunne man komme til at lægge stævner oven i hinanden og så videre, som man ser i morgen. Her der bliver der planlagt 10 stævner for skudt af hinanden, og det gør også, at vi kan sige, at vi har haft en bokser, der er skadet eller andet, så kan vi få dem på hinandens stævner, så vi den måde hele tiden kan holde bokserne aktive. Bliver det meget præcist 5 stævner hver øst og 5 stævner vest? Som udgangspunkt ja, det kan også være, at vi laver nogle stævner, hvor vi slår det helt sammen, det vil vi ikke afvise. De bokser, I har på kontrakt, altså, hvem er det, I vil sige, ligesom i øjeblikket har at gøre med, som er sådan en faste medarbejder, kan man sige? Jamen altså, for min synes, har jeg har Jakob, jeg har Mikkel Nielsen, jeg har Mikkel Klipshold, Victor Høveling, så har vi, skal vi ikke glemme nogen, Jeppe og Payman Nazar. Ja, vi har jo Akmøller, vi har Emil, og så har vi jo Thomas Winter, og så har vi jo mig selv. Så jeg synes jo, det tegner rimelig stærkt. Og vi har brug for mere end 4 kampe på vores stævner. Så det er også derfor, at det er jo fint, at vi kan samarbejde på den måde. Nu er sådan en gammel problemstilling for boksning. Altså, TV er ret vigtigt. Er det noget, I har snakket med nogen om, hvordan, hvad I kunne tænke jer, er det noget, I vil gøre sammen, eller vil I gøre det hver for sig? Altså, vi har jo, som sagt, hver vores forretning, og hvordan man ledes det hele, det kommer til at udforme sig, det må tiden lidt vise. Altså, Kasper har jo sin aftale, og jeg har jo ingen aftale, men tiden må vise, hvordan man ledes det hele, det kommer til at udspille sig, men først og fremmest handler det bare for os om at lave seværdige stævner, der kan gøre, at publikum kommer tilbage i halen, ikke? Jeg tror også på, at chancen er større for at fange nogle tv-selskabers interesse, ved at man netop kan være så kontinuerlig i den måde, man holder stævner på. Rent sportsligt, sådan i forbindelse med træning og matchmaking og sådan noget, er det også noget, I vil arbejde sammen om? Jeg ved for eksempel, der var en træningssamling, Korsør, for et par måneder siden. Jamen, altså, jeg har jo hele tiden sparet med Kasper omkring det her med at holde stævner og så videre, så man kan sige, på den måde, der har det jo hele tiden været i gang, og det kommer jo kun til at blive stærkere nu, ikke? Og kommer til at være mere samarbejde på tværs. Og helt klart det med at bruge hinandens bokser til sparring og sådan nogle ting, det giver kun god mening. Er der nogen trænerkapaciteter, I ligesom kan deles om? Alle bokserne, i hvert fald i TK, har deres egen ret til at vælge deres eget team. Så det er ikke sådan specifikt for mit vedkommende sat noget op om, at vi gerne skal bruge dem eller dem. Nej, og det samme hos os. Altså, vi lader det op til hver enkelt bokser, og så lader vi dem, selv vælge. Ikke? Men også omkring matchmaking til sådan nogle stævner her. Altså, man kan sige, at nogle gange det er at vælge modstandere og finde modstandere og lave deals med modstandere. Enkelte gange så er det jo sådan lidt en pakkeløsning, kan man sige, hvor man aftaler flere ting på en gang med sammen. Er det noget, I kan bruge hinanden til? Bestemt. Jamen, det siger sig selv. Og vi skal bruge hinanden til alle dem, vi arbejder sammen med ude i store udlandet, dem skal vi jo bruge til at finde de rigtige kampe, de spændende kampe. Og det er også det, der sker, altså bare lige på det her stævne, der har vi en kamp med en svensker som bokser, og
Og det blev faktisk i aftalt en kamp til Jeppe Møller.